guys, velkommen til den her video. I morgen er der Venue rundt. Jeg synes ikke noget. Ej, filmer du? Ja. Hvad den hedder det der, hvor hun er sådan, jeg er lidt syg. Hvorfor er du syg? Skal jeg så spørge. Nu siger jeg, jeg er syg. Hvorfor er du lidt syg? Ja, den der, fordi det er fordi, jeg er så... Nej, nu har jeg lige hvorfor. Fordi jeg er sød. Fordi du er sød? Ja. Vent lige, 2 sekunder. Skal jeg lipsynge i baggrunden? Ja. Jeg råder dig simpelthen vildt. Fordi jeg er sød. Det bliver super lækkert. Ej, stillheden er meget stor lige nu. Stor. Den fylder hele rummet. Nej. Nej, du faldt lige af. Jeg har faktisk fundet lige her, fordi jeg skal live i Jelling. Jeg bliver ventet lige her på markedet. Vi er på vej ned på havnen for at lave det der Venue rundt termin. Og hvor I skal diskutere det, så giver Tyskland jo det. We're eating good tonight. Jeg vil gerne have fået sådan en ordentlig kød i, som jeg ved ikke, hvor lang tid. Oh ja. Hvor langt væk fra kameraet på mit ansigt? Jeg går til længere væk. Tak. Vi er på YouTube. Han filmer den nu. Ja. Yes. Bombini Nananita. Bombini Nananita. Jeg tror, vi skal ud i den her båd, Maida. Måske faktisk ikke engang. Jeg vil også gerne ud i en båd. Det skulle du have meldt dig på. Ja, men jeg vidste jo ikke, hvad det indebar. Jeg troede, I var på check-in også. Det sagde en anden til mig. Nej, det var vi også. Vi blev bare udvalgt. Vil du med på vores YouTube-video, Oscar? Det er YouTube. Alright, nu er vi sådan til selve Venue rundt, og folk er blevet tjekket ind, så lidt frokost, det er dejligt, folk er ved at gøre sig klar. Det bliver altså sådan 8 sekundmeter, hvilket er sådan en del for windsurfer i hvert fald. Ja. Hvad ved jeg? Tror vi. Ja. Jeg ved ikke rigtigt. Nej, vi skal ud i en båd senere i dag. Sådan en hurtig ribeye. Okay, så vi er så meget out of it, hvis vi skal have et muligt gear på til at komme ud i en båd. Så vi blev sgu sendt tilbage. Vi går så. Så laver vi en transition, hvor vi står vores gear på. Så skal vi have vest og hele skidte pjavse på. Og det bliver rigtig sjovt, fordi mig og Nana, der er faktisk ikke en lot på. Og det var der. Men, undskyld. Men, så skal vi ud i sådan en lille båd, som faktisk ikke er lille. Men, jeg ved ikke, hvad jeg er på vej hen. Men en båd, og så skal vi ud på vandet, og så skal vi hoppe over til en anden båd, fra en båd. Det synes jeg er lidt vildt. Og det er faktisk en person, der ikke er til at svømme. Så det er faktisk rigtig, at få lov til det. Ja, men jeg har gået svømning i, hvad? Ja. 5 år eller sådan noget. Og endelig er klar. Whoa. Take a run for it. Take a run for it. Okay, så vi har bare ikke kommet med nogen båd overhovedet, og der er gået 20 minutter. Ja, det skal vi ikke. Ja, det er fordi, vi er filmet til YouTube. Okay, vi sidder og spotter. Stop og lege til. Vi skal hjem. Skal vi gå hjem? Skal vi lige se, hvem der kommer? Okay, det er aften nu på dagen, og vi er kommet til at sige ja til at være præmiepiger sammen med Rasmus Grønne. Så vi skal op her nu. Der var Gustav, hvis jeg vil. Og vi skal sådan, og navnet er... Yeah! Nej, det er faktisk kun lige, så jeg tager bare en trøje. Gæt hvad vi to. Gæt hvad vi har fået. Har fået faktisk kun lige, også til at det her. Vi har badet den her nede, og vi har sat helt op. Og vi har badet den der lort. Og I så en hver. Nej, en. Den anden den røg lige i lommen på chefen. Ja. Og der er også, man kan få et gratis klistermærke. Ja, få et gratis. Det er i bunden der. Jeg vil bare tage, vi skal bare se løjer. Se hvad vi har kreeret. Ja, vi har ikke lavet ting med. Wow. Det er ikke sådan på YouTube. Er du med på YouTube? Ja, YouTube. Det er shutdown, men... Har du noget at sige om det er Maida, der satte det her op? Good shit. Ja. Ja.
så vil jeg lige sige til jer alle sammen i dag, som var med. Hello. Er I klar? Vi kører første lodtrækning. Julius. Signe. Fucking hvad noget, bro? Mie, hun blev trukket, og hun har valgt den her trøje. Den er lidt tight. I dag er det søndag. Godt sagt. Og nu skal vi ud og rundvisning om elever. Fremtiden måske elever. Vi har masser af lys på. Okay, så vi... Eller lige YouTube. Okay, så det gik mega godt i dag med vores fremvisning. Og vi viste dem frem i sygt lang tid. Eller vi viste dem ikke frem. Vi viste dem rundt i sygt lang tid. Og de var sygt hyggelige, og der var sådan en mor, der skulle være ekstremt mange spørgsmål. Og så nogle, der var lidt mere stille, hvilket også er fair nok. Men jeg tror faktisk, at vi solgte måske en lille smule for nogle af dem. Det tror jeg det. Ja, men det var ret hyggeligt mig i, da vi var logget ind med vores venlige duble hoodies. Og nu skal vi ud og stå skateboard i hallen. Ligesom vi gør i fredags. Du skal klatre. Wow, Nana! Tag og fuck. Jeg tør jo ikke stå. Jeg sker ikke så meget. Dang. Du ved de der Venice. Nå ja, de der, hvor de står oppe i Italien. Jeg sætter lige billedet ind. Det var sidste video fra, at vi gik på Venø. Hvilket ærligt talt er sygt doven, fordi jeg har haft hele sommerferien til at lave den. Men jeg har først redigeret den nu. Så... Ja, men vi stopper ikke med at lave YouTube, så anyways, følg med på vores næste video, hvor jeg har lukket Nana til Aalborg, a.k.a. Nordens Paris, den bedste by i hele verden. Ses.